Hvis Mr. Spyplan dør i dagens video, vinder han 1000 kroner. Men kan han klare det og vinde de 1000 kroner? Se videoen helt til ende. Det bliver virkelig, virkelig intenst. Derudover vidste du, at jeg havde mit helt eget merchandise ind på coolmerch.dk. Tjek det ud. Det er det øverste link nede i beskrivelsen. Spy, hvis du dør i dagens video, vinder du. Du vinder faktisk 1000 kroner. What? 1000? Hvis jeg bare dør? Er det hvis bare du dør i dagens video, og du har kun 20 minutter fra nu af. 20 minutter er simpelthen startet. Se, Jacob, jeg skal finde noget at dø med. Jeg er simpelthen kreativ. Starter med at hoppe herned. Ja, prøv at drukne. Jacob, ja, der sker noget. Jeg ved ikke, hvad der sker. Spy. Hvorfor kan jeg ikke drukne? Prøv at kigge på dig selv. Nej, jeg slår mig ovenpå. Du har badevinger på, Spy. Jeg har badevinger. Ej, har du lavet? Jeg skulle ikke gøre det helt nemt. Vel, Spy, så jeg har selvfølgelig tilføjet nogle små ting, så der sker en masse sjove ting, når du prøver at dø. Men der er en mulighed, nogle måder, du kan dø på. Men du skal virkelig tænke dig om. I hvert fald, start ud med det tre. Okay. Ja, og jeg er jo kreativ, når vi kommer lidt tættere på de 10 minutter, så vil jeg gerne hjælpe dig. Men til at starte med, skal du bare prøve en masse... Der er en vildt sjov. Okay, vi starter Iron Golem, ikke? Jeg skal finde en Iron Golem. Kaktus. What? Nej, den skrumpede. Hvad er for fæsen kaktus? Nej, det ser godt ud. Hvorfor er alle kaktus og fæsene? Det skal de stoppe med at være. Det bliver ikke kaktus i hvert fald. Det gider jeg ikke være med til så. Okay, en village. Og så finder jeg en Iron Golem. Er der en Iron Golem? Jeg kan se en Iron Golem. Der kan også være lava. Kan du se en Iron Golem? Ja, jeg kan se en. Er der lava nogen steder? Det kunne være oplagt. Jeg håber, det kunne være ret fedt. Ja. En blacksmith. Der er en Iron Golem. Lad os prøve at se. Skal vi snakke lidt sammen? Kom her, Iron Golem. Nej, Spy. Han er op. Han skriver bare sur smiley. Nej, du gør ham ked af det. Du gør ham ked af det ved at slå. Okay. Så gør vi det på en hård måde. Så må du dø. Jeg er ked af det. Så vil jeg have dit jern. Altså, hvis du ikke gider dræbe mig. Okay, fordi så kan jeg tænke, at vi gør et eller andet med jern. Ja, det kunne være. Måske en spand eller et eller andet. Ja, og så bare dræbe mig selv. Okay. En tom spand. Måske kan du noget med det. Helt sikkert. Okay, er der andet i området? Er der en lavapøl eller noget i den stil? Du starter jo i en ørken, så der er jo egentlig stor chance for at finde en lavapøl. Der er en lavapøl faktisk. Er der en lavapøl? Ja, det er altså, der. Jeg burde jo tage mad, ikke? Men ved du hvad, jeg kommer... Okay, jeg tager haybills, men jeg bruger dem ikke, fordi at jeg vil gerne dø af sult. Det ville være en OP måde. Ja. Men jeg skal også prøve en anden ting, ikke? Det er at hoppe ned fra et højt sted. Jeg har det lidt som om, nu siger det bare ikke, at det ikke kommer til at virke, men jeg vil gerne lige prøve det. Du går herop, ikke? Ja. Prøv nu der. Det her. Okay, prøv at hoppe ud over. Okay. Come on! Jeg har fået en propel på hovedet. Det fungerer ikke helt. Det bliver ikke moden i hvert fald. Du flyver rundt med en propel selv lige nu. Ja, den ser mega sej ud, ikke? Der må da være et eller andet, du ikke har tænkt på. Det tænker jeg. Der må være et eller andet, hvor du lige har glemt det. Og det er det, jeg skal finde. Ja, det er jo og det. Det kan være, det er lava. Fordi jeg har ikke udelukket alle måder, Spy. Der er en måde at dø på. Men kan du finde måden? Ja, det er der. Og du har simpelthen... Hvor lang tid har du tilbage? Du har 17 minutter tilbage. Så tiden den kører simpelthen, og... Okay. De 1000 kroner, de... Den der lavas... lavapøl! Jeg har fået en lavapøl! Okay. Prøv at stadig væk ved kaktus. Ja, jamen, de bliver store igen. Så kom her. Okay, vi skal lige tænke os om, ikke? Fordi, altså, den ville jo have os til bare at hoppe ned, men det gjorde den ikke. Hvad nu, hvis du... Jeg har lavet, som om jeg ikke hopper ned, ikke? Jeg er sådan... Ja. Jeg skal bare have det her sand, jeg skal bare have det her, så skal det ud! Det fungerer heller ikke. Hvad er det for en hjelm, du har fået på? Jeg har fået en fire helmet på. Det giver mig fire resistance 10. Okay, hvis en ikke var nok, så har du i hvert fald 10 i fire resistance. Så har jeg i hvert fald 9 mere at give ud af. Okay, ja, helt sikkert. Hvad kan man gøre? Skelet! Skelet! Skelet, kom her! Nej, er det det? De er super gode venner, ikke også? Hvad? Hvad? Hvor forsvandt den her? Kom ned her! Den... Kom nu! Nej! Ja, hvad sker der? Den døde. Desværre, Spy. Ej. Okay, skeletterne er ikke vejen frem. Der er Enderman, der er spiders. Der er zombier og creepers. Okay, spider. Hvad sker der? Du kaster dem op i luften, Spy. Hvorfor går de opad, når de ser mig? Dør de? Men det er faktisk en god farm, det her. Nå ja, det er det der. Der er flere. De flyver bare op. Jeg har bare sådan en form for... Jeg troede lige... en Enderman. Okay, lad os se. Hvad sker der?
teleportere den væk fra dig, når han bliver sur. Oh, hvad sker der? Hvad sker der? En levitator. Oh. Nej! Okay. Hvis jeg laver en bue, ikke? Ja. Jeg kan skyde mig selv, så. Oh. Kunne det ikke være sindssygt? Oh, det kunne være smart. Det kunne det. Okay, der er creepers. Har du ja, du har prøvet creepers. Ej, det fungerer ikke helt. De kunne i hvert fald ikke være med. Nej. Okay. Okay, men skeletter kan ikke skyde, fordi de åbenbart de flyver op, ikke? Men hvis jeg nu laver min egen pil. Det er rigtigt. Spider er simpelthen gået 15 minutter, eller der, du har 15 minutter tilbage, eller det. Og ja, okay. Zombier og, eller generelt monster er måske ikke vejen frem. Det ser så dumt ud. Jeg skal bare lige hurtigt have nok til en, en boo. Jeg mangler et string. Er der en, okay. Er der en spider det sted? Det kunne være smart. Et string. Åh, der er en spider herovre, okay, jeg håber virkelig ikke. Altså, har jeg tænkt over det? Måske har jeg ikke. Nu satser vi på det. Jeg håber ikke, du tænker over det. Du nikker måske pile. Lidt nu. To pile, der var to pile der. Det er perfekt. En ravine. Beep. Den flyver du bare over. Genialt. Hej, spider. Oh. Så vi gør sådan der, ikke? Og så løber vi væk. Den droppede. Og så falder den ned og dør. Intet. Nej, den droppede ikke noget. Ej, er der ikke flere spiders? Jeg skal bare bruge et string på. Åh, jeg kan til nether derovre. Der er nether-portal. Men er den mulig? Vi kunne også være heldige at få den der til at droppe en bue. Det ser det ud til. Det kunne vi så ikke alligevel. Oj, okay, du er heldig, spider. Jeg tror, det er rimelig meget muligt. At komme til nether? Ja, der ligger lidt obsidian derinde og det hele. Okay, hvordan går jeg det med de der? Med I må bare dø til core damage. Kom nu ned. Sådan der. Okay, du mangler stadig en spider, eller hvad? No. Ja, jeg mangler et string. Kom her. Wink. Okay, sådan der. Oj. Sådan der. Nu har du fået det. Dan. Så er det nu. Okay, nu er det nu. Så laver vi buen. Okay, jeg har 7 healing. Ja. Vi starter lige med at prøve at skyde på nogle af dem. Der er ikke se, om det virker. Ja, det virker på dem. Jeg kan skyde på dem. Boink. Hvad skete der der? Højt. Lad os prøve at se. Kom nu! Nej! Nej, den bouncer! Kom tilbage nu! Jeg bouncer på Nej. Nej, hvor ser det dumt ud? Hvad er det, der foregår? Hvad har du lavet? Spy, du er en levende trampolin, du er. Alt hopper bare på dig. Monstre, pile, det hele. Det ser så godt ud. Okay, hvad gør jeg så? Så må jeg lige tænke lidt mere kreativt. Okay, vi skal i hvert fald lige nether måske, ikke? Der er måske nogle monstre der, som godt vil dø. Mm. Der er noget ghast. Halløj. Der er tilfældigvis ikke noget, jeg kan dø af, vel? Kan han noget? Pufferfish! Men jeg har ikke nogen emeralds. Pufferfish. Nej, jeg har ikke nogen emeralds til. Ellers så pufferfish kunne ellers være en god idé. Nå ja, det kunne det faktisk. Den er måske jeg tænkte over den, måske jeg ikke. Jeg drøfter intet endnu. Du har stadigvæk 13 minutter, 12 minutter tilbage faktisk. Okay. 12 minutter tilbage? 12 minutter tilbage, Spy. Ja, tiden går stærkt. Okay. Kan du forestille dig de 1000 kroner stadig? Lad os se. Magma blocks. Nej. Du flyver over. Jeg svæver på den. Ja. jeg skal helt klart have de der 1000 kroner der, men det går da sygt dårligt. Okay, fire obsidian. Nej, ved du, jeg gider ikke have den der faktisk. Den må gerne blive liggende. Jeg skal ikke have mere protection. Armor. Det er rigtigt. Okay, så hvordan vil du gøre det her? Det ved jeg ikke. Okay, lad os se, er der obsidian under? Det er irriterende at stå og svæve på den der måde. Det ser rimelig sjovt ud. Jeg har ikke noget at tænde med. Du mangler flint. Eller hvad? Nej, der er fire charge. Nej, du mangler... Prøv lige at se. Lad os lige... Ved du hvad, vi nærmer os de sidste 10 minutter, så jeg kan godt lige... Havde en ekstra fire charge. Jeg har en plan. Okay, en plan? Skal vi have noget stone? Ja. Jeg har faktisk en plan. Fordi der er måske en måde, der gør, at jeg godt kan dø. Som du ikke har tænkt på. Hvad kan det være? Vi skal have lavet en økse, fordi jeg skal have rigtig meget træ. Den indebærer en masse træ, den jeg skal lave nu. Nej, hvad? Så jeg laver lige en stenøkse. Hvad kan det være? Og så inden vi går til nether, så skal jeg lige hurtigt have sådan noget 3-4 hele træer, ikke også? Hele måske træer? Mere, faktisk. Hvad? Hvad kan det være? Jeg ved ikke, om det er spild af tid, det her. Det kan... Ja, det får du at se. Nu bliver du sikkert bange og tænker, skal han have mine 1000 kroner? Og det skal jeg i hvert fald, det er planen. Meget bekymret lige nu i hvert fald. Hvad kan det være? Ja, det kan jeg godt lide. Åh nej. Altså mere træ her. Det er noget, der har noget at gøre med træ.
Ja, okay? Og hvad kan det være? Mange ting har noget at gøre med træspark. Du har ingen idé om, hvad det er. Det er noget, man kan dø af, som har noget med træ at gøre. Okay. Okay, hvis jeg siger en båd, hvad siger du så? Åh, du ved... Nej. Suffocate en båd. Åh. Ja, jeg skal prøve at se, om jeg kan... Åh, oh, men suffocate. Jeg tænkte faktisk ikke på at suffocate i sand. Nå, ja, suffocate. Det kan jeg lige prøve. Nå ja, der er faktisk sindssygt mange muligheder, du ikke har prøvet endnu. Som er meget normale. Åh. Oh. Nej, det går i stykker under dig. Nej. Det går i stykker? Nej. Ej, surt. Ej, okay, det var altså en god plan, ikke? Men, Spy, 10 minutter er nu gået, og det betyder simpelthen, at jeg godt kan hjælpe dig nu. Så hvis du vil have nogle ting fra kreativ, så er det nu. Så er det nu. Så du kan være... Okay, vi skal lige hurtigt ind i nether. Ja, okay. Ind i nether. Det kan simpelthen være alt muligt. Det kan være en anvil, det kan være... sticky pistons, det kan være inputtaler, det kunne være det hele, simpelthen. Jeg har en idé. Ja. Jeg vil gerne bede om en dispenser. Okay, dispenser. Ved du hvad? Ja. Men vil du... Hvad gør vi her? Okay. Der er brutes dernede! Tror du, de kan... Ja. Okay, de er jo aggressive. Ej, de hopper også. Alt hopper. Nej. Også piglins gør. Nej, hvor surt. Hvis nu, at jeg går op til den. Ja. Så kom her, så slå. Nej. Hvorfor døde den? Det må ikke ske, hva'? Okay, så okay, de kan overhovedet ikke slå. Bare glem det med monstrene. Monstrene kan ikke lide mig. Okay, kan jeg få en dispenser? En dispenser, okay. Det kunne jeg godt tænke. Hvad vil du med den? Yep. Okay. Dispenser her, ikke? Jeg tror, jeg har en anelse om, hvad du vil. Men hvis det ikke er det... Du har en anelse om, hvad jeg vil lave? Ja. Jeg skal lige prøve... Hvad prøver du på? Vent! Nej! Kan du ikke placere den? Nej, du kan... Nej, den vender imod dig! Prøv lige... Den gør den forkerte vej! Nej, det er genialt! Hvis jeg lige hurtigt... Ja? Hva? Ej... Så den kan aldrig vende imod dig, Spy. Men er det en dropper? Nej, det er en dispenser. Men kan jeg få en dropper? En dropper? Okay, tror du, at det er det? Lad os prøve at se. Jeg ved ikke, om det er mig, der har lavet en fejl, eller om de har gjort sådan, så man ikke kan bruge den. Jeg tror ikke, du kan bruge den. Se båden. Jamen, det er dispenseren, der gør det. Den giver mig bare båden! Du kan ikke gøre det, Spy. Nej. Genial. Prøv at tænke, Spy. Det kan jeg ikke gøre. Kan du det? Hvordan gør det her? Det kan du vel ikke? Hvordan placerer man båden? Jamen, jeg tror ikke, du kan ikke smide. Jeg kan jo placere en båd dernede. Nej, det kan du ikke. Du kan ikke lave den. Nej, yes. Fordi jeg vil entity cram. Ja, præcis. Ej. Og det kan du jo ikke uden det spændende. Jeg vil lave sådan noget virkelig mange båd, og så bare... Ej, kom ned i det dumme hul. Jeg tror virkelig, at det her faktisk godt kunne være måden. Det men kunne det. Men de ikke gider gå ned i hullet. Desværre. Spy, 7 minutter tilbage. Ej. Jeg tror ikke, det her er måden. Det var min eneste mulighed. Hvad skal jeg så gøre nu? Hvad kan du finde på? Okay. Er der andet end nether? Men, hvad nu hvis den ikke tror, at jeg er i lava, fordi jeg er i en båd? Lad os prøve at se. Så kom. Tog du skade? Jeg mistede ikke noget, men jeg tikkede da lige. Ej, Det kunne faktisk have været muligt. Ej, jeg kan ikke engang... Jeg skynder mig bare lige at placere en båd og sætte mig ind. Jeg kan ikke gøre det. Men det virkede lidt. Hvad er der ellers i nether? Husk, hvis der er nogle monster, du vil imod, alt muligt, så sig til Spy, så kan du få det. Ja. Ja, alt muligt. Hvilket som helst blokke. Hvad kan du finde på? Okay, vent. Så vil jeg gerne bede om en sticky piston. En sticky piston? Så har jeg måske en idé. Værsgo. Prøv lige hurtigt. Oh, jeg mistede 2 hjerter, men jeg fik dem tilbage instant. Nej. Altså, de kom tilbage lige med det samme. Hoppede du bare ud over? Jeg havde fået regeneration, tror jeg også. Hoppede du bare ud over? Eller hvad? Hvad skete der? Hvad gjorde du? Jeg hoppede ud over med en båd. Og så, som jeg gjorde før. Og jeg mister hjerterne, men ikke hurtigt nok. Nej, okay. Lige pisten, ikke? Ja. Og så en lever. Ja. Vi laver lige en lever her. Og så skal jeg bare lige hurtigt håbe på, at der er et eller andet. Så kan du mase dig selv. Okay, skal jeg hive inden for dig? Eller har du den? Ja, hive inden lige. Så er det der. Nej. Skal vi blive? Gør det igen. Okay, jeg gør det igen. Bliv. Ja, jeg kom. Sådan der. Jakob, gør det.
Nej, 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 nej. Ej, hvorfor går jeg nedad? Jeg går nedad. Får du mister du liv? Jeg mister et halvt hjerte. Jeg bridgerer det igen. Nej. Jeg har mistet et liv. Jeg har mistet hjertet, Jacob. Jeg er døgnet. Jeg kan være døgnet. Nej, jeg er hurtigere. Jeg får det tilbage igen. Nej, jeg gør det alt, hvad jeg kan. Nej. Jeg kan ikke gøre det hurtigere. Nej, jeg får lige hurtigere, end jeg mister det. 5 minutter tilbage, Spy. Kan du finde på noget andet? Jeg var nødt på at have mistet halvanden hjerte. Men jeg kunne ikke gøre det hurtigere, fordi... Prøv at se. Okay. Leveren går i stykker hver gang. Nå, gør den det? Ja. Nej. Vent. Hvad hvis du laver sådan en redstone-ting? Sådan en redstone-klok? Og så Okay. Det prøver vi på. Så kan du lige gennemskue nogle andre vilde planer. Lad os se her, sådan der. Ja, gør jeg. Okay, der. Okay, vi laver en klok, sådan der. Nice, okay. Ja. Hvad? Hvad? Nej, kan du ikke? Du forsvinder. Blok, nej, det virker ikke. Nej. Hvad? Nej, det er virkelig. Ej. Hvad i alverden? Hvordan kom den her om bagved? Okay. Nej, det virker ikke mig. Ej, hvorfor? Ej, ubrugeligt jo! Det er mega ubrugeligt. Hvad er det, der sker? Du har lidt under 4 minutter tilbage, Spy. Jeg tror ikke, det her det er vejen. Okay. Ja, hvad skal du? Jeg skal bruge en pufferfish. Okay, pufferfish. Okay. Her, tag så. Ej, ikke sådan en pufferfish jo. Hvad skal du så bruge? Jeg kan ikke spise mad. Jeg skal bruge sådan en levende en. Ja, ja. Værsgo. Ja. Tak. Ja. Men den dør sikkert i nætter. Kan du overhovedet placere dem? Der står i chatten, at den ikke har lyst til at gå ud af sin spand. Jo, gå ud af de dumme spand nu! Nej, det virker ikke. Okay. Hvad kan du ellers finde på? Har du andre sjove idéer, Spy? Du tog hurtigt skade, men du... Ja. Jamen, jeg fik det tilbage igen. Jeg har jo ingen idé. Jeg ved det virkelig ingen ikke. Idé? Jeg føler, jeg har prøvet alt. Hvorfor har jeg den her tidspunkt på? Okay, hvad kan vi finde på? Skal jeg hjælpe dig, Spy? Jakob, du må hjælpe mig. Ja, du må meget gerne hjælpe mig. Her, tag en anvil. Ja. Tag en anvil, og... Ja, og så giv mig enderpearls. Enderpearls. Okay, tag 16 enderpearls. Sådan. Ja. Ja, masser af enderpearls, ikke? Okay, vi starter lige med anvilen. Ja, lad os prøve anvilen. Nej, den knækkede. Men hvor hårdt hoved har jeg lige? Imponerende hårdt i hvert fald. Godt gået. Tager du skade? Du får hjerterbater. Jeg har fuld liv. Du har hjerterbater, så du får healing, mens du kaster dem. Okay. Hvad kan vi ellers finde på? Du har nu set videoen næsten helt til slut, og derfor får du det hemmelige ord at vide, som er, jeg er udødelig. Det er ikke bare et ord, men en sætning. Derudover så også husk at tjekke, om du har trykket subscribe, ligesom personen over skærmen her, som er blevet dagens subscriber. Og så lad os se, om Mr. Spyplant, han kan vinde de 1000 kroner. Jakob. Okay, jeg har en plan, ikke? Ja. Hvis du nu lige tager noget thornskir på, ikke? Og så jeg slår dig. Okay. Vi tager noget diamond armor. På, ikke? Ja, og så har jeg den her, stone axe, og så hakker jeg den. Vent, hvad? This is forbidden acknowledge. Den sletter den fra mig. Jeg kan ikke... Thorns? Ja, hver gang jeg tager den ind, så sletter den. Jeg kan ikke tage thorns. Du kan ikke få thorns? Den forsvinder fra min hånd hver gang. Nej, de ligger bare på gulvet. gør de? Jeg kan ikke samle dem op. Nej. Ej. Hvorfor er thorns forbudt? Nej. Du skal også enchant dine ting. Okay. Enchant. Og så... Thorns 3, eller hvad? Og så skulle dit navn. Enchant, yes, Jacob. Thorns. Okay. Thorns 3. Okay. Og Thorns 3. Okay, lad os prøve. Du har lidt tid endnu. Tager du skade? Nej! Jeg mister hjertet! Jeg dør nu! Okay, Nej. Jeg har lige glemt, du jo også dør. Okay, er vi klar? Vi prøver igen. Jeg mistede 3 hjerter.
Kun tre hjerter? Åh, nej. Så spis et godt æble. Okay, okay. Spis et godt æble, så du kan tiden er ved at løbe ud, Spike. Du har 30 sekunder tilbage. Vi skynder os, Jacob. Jeg har den her. 30 sekunder tilbage. Vi skynder os rigtig meget. Okay, vi skynder os alt, hvad vi kan. Hvor mange sekunder? 30 sekunder fra nu af. Kom så. 30 sekunder. Kom så. Jacob, vi skal løs. Vi skal løs, eller jeg skal løbe. Jacob, kom nu. Nej, jeg har mistet tre hjerter. Jeg kom tre. Virkelig hurtigt. Kom nej, så, jeg har mistet det næste igen. Lige ved. Kom nu. Du kan jeg godt. 4 hjerter. 10 sekunder tilbage. Kom tilbage til mig. 10 sekunder. Kom så. Jeg har 4 hjerter tilbage. Jeg har 4 hjerter tilbage. Kom så. 5 sekunder tilbage. Nej. Nej, kom nu. Kom nu. 3, 2, 1. Nej. Nej, Jacob. Nej. Nej, det var tæt. Jeg havde mistet. Jeg var helt nede på 4 hjerter. Nej, seriøst. Okay. Ja. Det virkede næsten. Jeg har haft længere tid. Bare en lille smule. Okay. Vil du gerne se, hvordan du kunne have vundet den her? Det vil jeg gerne. Okay. Så her. Du var tæt på. Man kan jo ud over pufferfish, æggene, eller vandspanden, så kan du altså også få dem i spawnæg. Og nå, du, man kan få dem i spawnæg. Ja. Og derudover, tror jeg også, der er en anden en. Okay, what? Det skader meget. Det skader sygt meget. Jeg er allerede døende. Ja. Jeg er halvliv. Og man skulle bare slå dig med thorns lige bagefter. Ja, der var i hvert fald en mulighed. I hvert fald, Spy, det var mega, mega sjovt at have dig med. Men du vandt altså ikke de 1000 kroner. Og I kan nede i kommentarfeltet skrive, hvilken YouTuber, der eventuelt skal have chancen for at prøve at vinde 1000 kroner. Og ellers så er der ikke andet at sige end, vi ses næste gang.